Peter? Så? My new game! En lille unboxing, Peter. Og hvad er det for spil? Hallo, hvad er det for spil? Halo, Comedy Board Anniversary! It's a 10 years anniversary of Halo! Men du har haft det spillet på et tidspunkt. Can't get it open! Shut up, stand up! Men du har haft spillet på et tidspunkt. What the? Oh. Oh, damn it, it didn't work! Shit. Prøv om den i siden deroppe, måske. Ej. Ja, kom så. Prøv at bruge tænderne. I will not use my teeth. And I will what? Nothing. Oh, okay. Ah! Doesn't work. Det virkede. Ah! Oj. How the frick did you get it open? Oh ja, det er jo Xbox. Nej, undskyld. Okay, Xbox er fint. Okay, få lidt. Åbne nu, det er fucking lort. Undskyld. Så er jeg bare klar. Oh my god. Du er så syg, man. Det virkede. Det fik den til mig helt fuck, man. Kæft, man. Oh my god. Det er så sygt værd. Nej. Ej, hvorfor skal der være så meget lort ved Xbox? Ikke for noget. Er det ikke, synes du ikke, det er lidt fucked? Nej. No. I love it. Mener du det? Look how clean, look how beautiful it is. Ja, det var faktisk rettigt. Nu er det meget flot. Det var grimt, men nu er det flot. Kom. Ja, kom. Hello, team. Okay, nu er der en kode, vi ikke må se. En online pass eller et eller andet. Okay. Var det dig? That was you. Det var mig. Okay. Ja, hvad er det? That's a book. Heroes never die. Hey, det er faktisk etteren. Hvad er det der? That's mine. Er det den der kode der? Hey. Hvad er det? Er det den? Ej, jeg troede du gør. You check. Ja, det er flot disk. Nå, sig farvel til, nu har vi set den. Skal du sige farvel? Little shit. Oh nej. Nå, vi ses, Peter. Goodbye, Wells.